Okay, jeg vil prøve at vise lidt omkring, hvordan man bruger Word. Vi starter med et tomt dokument, og heroppe har vi indsæt, sidelayout, referencer, forsendelse, gennemse og vis. For eksempel under indsæt, der har vi tom side herude for skærmbilledet, og vi har tom side, hvor du sætter en ny side ind, hvis du kun skal lave noget på din ene side. Sideskift finder vi heroppe, hvor vi også den, vi har tabel og muligheden for at sætte billedet ind. For eksempel det at sætte et billede ind, så trykker man på billedet, og så skal den blive loadet. Og der kan man så hente fra sin egen computer og sætte et billede ind. Der hvor man nu har liggende, hvis man vil lave en fødselsdagsinvitation for eksempel. Der er også det, der hedder multimedieklip lige ved siden af, når man trykker på den. Og så kan man så skrive, i det her tilfælde for eksempel Beatles. Jamen, så søger du Beatles, der findes ikke noget, men nu søger du blomst. Jamen så for at finde på, hvad den har i kartoteket, som ligger i selve programmet, og det er alt muligt. Så trykker man så på den en enkelt gang. Og så tænker den lige, og så er den lagt over. Så kan man så selv justere størrelsen ved at trække i hjørnerne. Så sådan foregår billedindsætning. Og for eksempel multimedieklip, som jeg lige viste, så er der også det, der hedder Smart Art. Det er også under indsæt, eller Word Art i det her tilfælde. Der trykker man på den, og der har man alle mulige tekster, eller hvad hedder det, størrelser og former, skygger og det der. Simpelthen vi tager den der. Så sætter den lige nu, så nu kommer der en tekstboks frem, så kan vi skrive mit navn for eksempel. Jamen så ser det sådan der ud, og så kan man jo færdiggøre større, både tekstboksen større, og så man har plads til mere på den måde. Så kan man også indsætte en tekstboks. Det er også oppe under indsæt. Og den er der. Trykker på den. Så tænker den lige. Så kommer den frem med lidt forskellige forslag til f.eks. i siden. Skældside i midt på og lidt farver og på højkant og ellers dernede af. Der er lidt forskelligt ud af. Dato og klokkeslæt, det er faktisk også under indsæt her. Der har vi heroppe, trykker dato og klokkeslæt. Og så giver den så tilgængelige formater. Man kan se hernede af, hvordan man kan skrive. Og man kan så også, for eksempel hvis man tager den der, netnet, og siger angive den som standard. Og så kan man så sige, at man vil ændre det, så det står sådan der, ja. Det kan man sige her til. Og OK. Og så den indsat. Hvis man vil have den sat andre steder i dokumentet, så kan man heroppe vælge, om den skal sidde midt i, eller helt ud til højre, eller som sagt, helt ud til venstre her. Man kan også indsætte sidehovedet. Det er også en om her. Det er heroppe. Og hvor man trykker på sidehovedet, og det er sidehovedet, det er den, der ligger oppe i toppen, så man får sådan en smart. Så man se her. Man kan lave sådan rigtig, rigtig flotte dokumenter på den måde, og blandt også præsentationer for eksempel. Så det synes jeg, det er en meget, meget rar ting, især når vi skal fremlægge det. Og sidefod, jamen det siger sig lidt sig selv, det er den nederste del af dokumentet. Så du kan få en matchende over- og underdel på dit dokument. Så det er en rar ting. Sideindtag, jamen det er lige på siden af. Den er der. Der kan man sige øverst på siden. Så viser den der eksempler på, hvor det er den kan sættes. Sætte ud i hjørnet midt på, og så videre dernede af. Og lave et eller andet. Og lave noget smart, hvor det kan for eksempel store bogstaver, romertal og dernede af. Og det kan være nederst på siden. Der er også sidemarmer.
Det skal være herude i siden. Ja. Så, og så kan man sige, nu er en placering, det kan være helt oppe i hjørnet, som man kan se her. Eksempler, der har noget af. Og det er jo især rart, hvis man skriver stil eller laver en større rapport, så kan det jo selvfølgelig være meget fint. Det er så lidt min video omkring, hvordan man bruger Word. Jeg håber, det er tilfredsstillende. Det er i hvert fald, hvad jeg har opfattet og lært indtil det.